Hej kære fremmede. Dette er et brev til dig. Den her tid er en tid, som kan være hård for os alle, men jeg håber, at du holder humøret højt på trods af disse tider. Håber jeg også, at der kommer gode ting ud af situationen. Men jeg tror på, at det hele nok skal løse sig og blive godt igen, og vi nok skal komme ud på den anden side. Men venlig hilsen. Jeg er en pige på 16 år og går på efterskole. Dejligt. Dejligt. Ja, det er sødt. Hej Sally. Det er K. Jonsø og K. Hej, Lisa. Hej, lille en. En lille en her. Har du det godt? Ja, jeg har det rigtig godt. No. Men jeg glæder mig til at komme tilbage til skolen. Det er godt. Det gør vi også. Ja. Det er godt. Vi ses, Victor. Vi ses. Hej. Hej. Tak, Terkel, for flaskepost. Åh, dejligt. Haps. Det er en fin flaskepost. Ja. Tak ja. For det, Sille. Spot on. Har du det godt, Sille? Ja. Ja. Mm. Det er bare lidt træls at være hjemme. Ja. Det er kedeligt. Tak. Ja, tusind tak. Tak for både det ene og det andet. Ha' en god dag. Vi ses. Hej. Super flot. Tak til mange der. Hej! Yay! Yay! Oh, yay! Hey, hey. I har ikke selv drukket det der, vel? Nej, no. Det er taget på min mors kæreste. Fæft, jo. Ej, det er så rødt for. Hvor er det fint. Det er fint. Har I lavet noget godt? Ja. Yeah. Det var sjovt. Ja. Fedt. We both did poems and I did a drawing. Ah. Og humøret på en skala fra 1 til 5. Hedder corona. Ja. Har du slet ikke en hue? I haven't really needed a lot. But it's on its way. It's like down to here. Oh. Still. Yeah, yeah. I haven't gotten any further. I need to do the bottom of it, and I just can't figure that out. So. Oh, so we'll come to base of school. So but did you knit that one? Yeah. Oh. They have my coat. Hey. Jeg vidste ikke, det skulle være nær 4, så jeg kom selv under 3. Nå! Keder mig. Faktisk ikke så meget, som jeg havde forventet. Nå. Men jeg keder mig stadigvæk. Ja, okay. Ser du nogen? Jeg ser min bedste veninde Liva, hun bor i min gård. Nå, prøv at se, hvor meget der er. Gode sager! Vi ses snart igen. Vi ses. Hej. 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 Ej! Ej, fint. Ej, fint. Vi har jo faktisk en kop kaffe eller kop juice eller noget, hvis I trænger til noget efter den her cykeltur. Det står der, hvis I har lyst. Jo, det gør vi da. Tusind tak. Så alle kunstens regler og med patentprop. Sådan. Ja, tag endelig. Ja, tak. Vi har været rigtig gange så fine kopper. Thank you.